Befolkningstilvækst. Et tydeligt eksempel på befolkningstilvæksten i Europa i middelalderen kan man se i byerne. I år 1000 havde et lille antal byer 20.000 indbyggere, men efter 300 år var der flere byer med 100.000, og flere byer havde over 50.000. Denne vækst skyldes, at man dels blev bedre til at anvende jorden til landbrug i Europa, hvilket betød, at befolkningstilvæksten i Europa kunne stige, hvilket medførte, at der kunne handles med flere parter. Denne stigende befolkning gav højere efterspørgsel på madvarer og lignende, hvilket gavnede handelsmændene. Det eneste led, der var mellem Asien og Europa på dette tidspunkt, var Silkeruten. Det var først ved korstogene, at Europa og Asien og Mellemøsten blev knyttet tættere sammen. Religion. Kirken havde stor indflydelse på staten gennem middelalderen. Nogle steder, blandt andet i kirkestaten, det nuværende Vatikanet, havde religionen så stor rolle, at staten blev styret af kirken. Altså var det kirken, der kunne bestemme alt og lave regler og love, som det passede. Fordi religion havde en stor indflydelse på stat og love, havde det også en stor indflydelse på handel. Blandt andet skulle handelsmænd følge de religiøse love, ligesom alle andre, men religiøse missioner til Østen og korstogene ned gennem Europa åbnede også op for nye handelsruter og nye råvarer, som kunne handles mellem Østen og Europa. Landbruget og dets betydning. Ny teknologi inden for landbruget havde stor betydning inden for handel i middelalderen. En af de vigtige opfindelser, der skabte større produktion og mere handel, er den tunge plov. Den menes at være kommet fra det østlige Centraleuropa i omkring år 600. Det er en af de vigtigste opfindelser, da det pludselig blev muligt at plove markerne hurtigere. Den blev trukket af 4 til 8 okser, så bonden skulle bruge hjælp fra en anden mand til at holde styr på okserne, hvilket gjorde det, at der var færre mennesker til at plove større marker. I længden gjorde det, at der var færre mennesker, der arbejdede med landbrug og skulle finde nyt arbejde, hvor man må antage, at der blev skabt større produktion og mere handel. Krig. I middelalderen styrede den engelske adel handel til krigsføring. For eksempel produktion af pilespidser og buer i England. Pilespidserne og buerne blev håndlavet af smedjer og håndværkere over hele landet. Derefter blev de sendt til kongens våbenarsenal i London Tower. Kongen udstedte skrappe love for at sikre kvaliteten af buer og pile. Hvis kongen havde fået leveret et godt stykke arbejde, sendte han penge tilbage til håndværkerne og smedene, for at de kunne blive ved med at producere buer og pile. Våbnene skulle bruges i krigen mod franskmændene. I perioden 1350 til 1550 organiserede adelen produktionen og handelen af 7 millioner buer og 100 millioner pile.